Hej alle sammen. Vi har sommerferie. Vi børn keder os rigtig meget nu. Så jeg tænker, jeg vil gerne vise jer et meget, meget sjovt sådan. Det er noget med perler, og det hedder diamond painting. Se. Det her, det er nogle perler, som man har en blyant. Så tager man perler, og så lægger man på bogstaverne. Skal I se bogstaverne her? Se. Der er M og V og 5 og Z og O. Og der er alle alfabeten. Og så viser jeg lige, hvordan man sætter perler. Så sætter jeg lige en perle på. Og det var på M. Og det er meget billigt i Harniborg, og normalt har jeg købt dem fra. De er begge to meget billige. De koster ikke engang over 300 kroner, max op til 300 kroner, ikke mere. Men ned under 300 kroner, det koster det. Men jeg er ikke sikker, fordi jeg ser det. Og så ser I lige billedet. Min mor har den samme, men min far har bare en fugl af den. Hold da, mand. Men det her, det er bare, den her tegning er bare 2 havfruer. Og tak for i dag.